Kan du definere danskhed? Er det for vanskeligt at finde, fordi det er inde i din ben og marv? Er det i dit sind? Er det i din gen og arv? Er det en følelse eller en farve? Og er den rød og hvid? Er det rød og viden? Udvides det hele tiden? Er det for brød at danne billede, at danne bro? Er det et spørgsmål, man kun kan stille på et andet sprog?